Vi er hjemme hos familien Krasniqi i Tjørnehaven. Far, mor, søstre og lillebror er ved at være klar til den store koncert. Vi har lidt, som at sige på dansk, sommerfugl i maven i hvert fald. Og så det er meget spændende for os i hvert fald, fordi vi kommer til at blive en stor koncert efter min mening i hvert fald. Irena er med i Vollsmose Stemmer, og i aften er den store gala-koncert i Odense Koncerthus. Nej, jeg er faktisk ikke nervøs, for jeg ved, at hun kan klare det. Fordi nu, hvor hun selv synger så klarer hun det rigtig godt, når hun er på scenen. Og når hun skal synge sammen med koret, så ved jeg, at hun klarer det rigtig godt. Så er klokken blevet 7. Familien Krasniqi er fremme i koncerthuset sammen med 1100 andre publikummer, de fleste af dem borgere fra Vollsmose. Det er ulige nummer herovre. Okay. Vi skal derovre. Og vi skal jo den anden side? Ja, jeg bare lige over på den anden side. Okay. Så vi kan gå ind ad den midterste dør. Og så er det, man bare lige skal finde række 27 og række 18. Okay, tak så. Så lykkedes det endelig. Samtidig i foyeren ankom koncertens sidste gæst. Jeg synes, det er en rigtig god måde at vise, at vi godt kan og sammen forener. På mange måder, det har de gjort i flere tusind år, og det er noget, mennesket godt kan lide, noget, der spreder glæde og selvværd for det enkelte menneske, men også som kan projiceres ud til noget, vi skal opleve her om et øjeblik. Og så kom Irena endelig på scenen, sammen med dem, det hele handler om. Koret Vollsmose Stemmer. Skal vi komme over til dig, da? Det står rigtig fint. Jeg har haft en fantastisk oplevelse i hvert fald, det der koncert, som jeg har aldrig prøvet før her i Danmark. Det var fantastisk godt, det kan ikke være bedre i hvert fald. Jeg havde sådan en lykkelig følelse, fordi jeg ved ikke, jeg er ikke vant til at høre min søster synge klassik. Så da jeg hørte hende, så tænkte jeg, wow, det er godt nok fedt. Altså, jeg troede ikke, det var så fedt at høre dem synge. Så det var rigtig flot. Heldigvis skal familien Krasniqi og alle os andre opleve det hele en gang til, når koncerten bliver sendt i fjernsynet.